Top Guns mest vs mindst afspillede sange på hvert album. Top Guns første album 21 udkom i 2013, og den mest afspillede sang er Tilbud med over 14 millioner afspillinger på Spotify. Og den mindst afspillede sang er Hul i mine lommer med 733.000 afspillinger. Top Guns andet album Ingen Andre udkom i 2015, og den mest afspillede sang er Kongens Have med over 23 millioner afspillinger. Og den mindst afspillede sang er Rød Kjole med 700.000 afspillinger. 1991 udkom i 2019, og den mest afspillede sang er Nik & Jay med 18 millioner afspillinger. Den mindst afspillede sang er Kolde Fødder med 856.000 afspillinger. Top Guns nyeste album SAS udkom i 2020, og den mest afspillede sang er Sport med over 13 millioner afspillinger. Og den mindst afspillede sang er 12 timer med 1 million afspillinger.